Det vil jeg så lige prøve at vise noget af. Undskyld. Det første, I vil opleve, når I starter version 12 op, det er, at alting er irriterende anderledes. Det vil sige, at alle programmerne har lige fået et nyt design. Vi er nødt til at følge med, for ellers så lige pludselig så sidder vi med en Ford T, og alligevel så er forandringer i sådan noget her aldrig noget, der bliver taget vel imod. Heldigvis er det kun det grafiske udtryk. Alting ligger præcis, hvor det gjorde i det gamle, både i masteren og også i andre applikationer. Så det slutbrugeren ser lidt anderledes ud i forhold til det grafiske udtryk, men funktionerne ligger de steder, hvor de også gjorde før. Men det er helt sikkert noget, I vil blive puklet for. Hvorfor er der lavet om i det? Jamen, der er lavet om i det, fordi ellers så kørte vi stadigvæk på oksekære. Jeg hopper lige ind i vores demo-konfiguration. Jeg vil ikke rende alle de her slides igennem, jeg har lavet, fordi så bliver det for langt. Så jeg vil lige vise noget omkring det, der er lavet på vores designværktøjer. Jeg laver lige et nyt diagram, som bare hedder test, og som er hvidt. Sådan der, og så skal jeg lige have en... Der var den. Jeg laver lige hurtigt et par knapper. Det er ikke så væsentligt. Jeg kan da lige lave den her sådan tåbelig størrelse. Sådan der. Der kan I så se, lige snart jeg kommer herhen, så er det ligesom om den klistrer lidt der. Og også her. Også i højden. Og hvorfor gør den i højden? For der er jo ikke noget herude, den ligesom kan forsøge at justere til. Men det er det, vi har forsøgt at lagt ind, at hvis man ændrer højden på en knap nede under en anden knap, så er det nok fordi, man gerne vil have to knapper, der har samme højde. Og vi forsøger ikke at finde den her knap, eller ramme den her knap, der ligger herover. De har nok ikke noget med hinanden at gøre. Når de får en vis afstand, så klister det også lige lidt, sådan, hvad vi nu har synes giver mening i sådan noget som knapper. Og i bund og grund kan det her ikke noget, som man ikke kunne med vores de der align tools, vi kom med til 11'eren, men det er lidt nemmere, fordi det sker, mens man sidder med det. Jeg synes faktisk, det endte med at blive mere vellykket, end jeg egentlig havde regnet med. Så skal jeg lige have et par tekster. Og et lille objekt. Der. Nå, hvor var det havnet? Hvorfor ser jeg kun digitale objekter? Nå,
Så tager vi bare sådan et. Den laver jeg også lige nogle kopier af. Så laver vi lige lidt rør her, hvor vi går ned og siger, at den skal være 10. Og knap så sort. Sådan der. Vi forsøgte at tage nogle af de eksempler, vi har fra jer, og så sætte sig hen og sige, hvis man skulle have tegnet det her fra bunden, hvad var det så for noget hjælp, man har haft brug for undervejs? Og det var blandt andet sådan noget som, når man tager de her symboler, der så skal ligge oven på et rør, jamen så lige snart jeg kommer i nærheden af, eller ind over og er centreret på røret, så skal jeg lige have den her i der. At hvis jeg slæber et symbol rundt oven på et rør, så er det nok fordi, jeg vil have det centreret i forhold til et rør. Hvis jeg tager en knap, der kommer herind over, jamen så har vi ikke den her automatik. Kunne jeg lige skulle vise den der klon også. Jeg har fået lavet en knap som der. Er blå og med noget hvid tekst og har en eller anden stor font. Og der er det så, man lige skal være opmærksom på, hvad der er blåt her af de der rammer. De er rigtig svært at se her. Men så format, klon, pling, så er de ens. Og det samme med tekster og justeringer og sådan noget. Ellers vil jeg lige bruge det sidste tid på kurvene. Rent konfigurationsmæssigt er det sådan set ikke anderledes end det, I har i dag, at I kan lave et grafobjekt, hvor I forudvælger nogle signaler, der skal vises. Det, der er blevet væsentligt mere dynamisk, det er, når slutbrugeren sidder og arbejder med det. Så jeg skal lige skifte konfiguration, for at jeg kan få nogle logdata. Det er meget sjovere, og vi skal en tur til Lolland, hvor jeg har nogle data fra sidste eftersommer. Det er to. Altså med indlejet mener du dem, der bliver vist direkte derinde? Det er som det er i dag. Ikke de indlejrede, nej. Det var det, der var planen at lave det til version 13, sådan at de bruger samme kurvemotor, som vi har nu. Alle de andre prædefinerede er blevet konverteret af converteren, sådan at det er den jo nødt til. Nej. Nogle af de store renseanlæg har flere hundrede kurveobjekter. Det vil altså være noget af en trist øvelse at skulle alle dem igennem igen. Jeg skal lige... Hvor var det, jeg skulle hen? Jeg skulle til Savnsøvig, eller hvad det nu hedder. Der. Klassisk pumpe... klassisk. En pumpestation i den lidt større ende. Hvor... Jeg kan lige tage en... Tidligere, hvis man som slutbruger skulle have en kurve på sådan noget der, man kunne selvfølgelig vælge en af de som I havde prædefineret. Og ellers skulle man op og rode op i grafmenuen, og det var lidt besværligt. Nu kan jeg bare klikke, og så er den kommet med på listen over de ting, jeg kan vælge her. Så jeg siger og vis kurve. Det her kører engelsk. Det ser lidt mere moderne og lækkert ud, men grundlæggende er det samme. Jeg skal lige skifte periode her, så vi kan komme tilbage til... Det var den 18. august. Klokken omkring 11, det er faktisk lige nu. Sådan der. Det er bare for at vise nogle data.
Det er en pumpe, der kører lidt hver kvarter. Det er der nok en grund til. Når jeg så som slutbruger sad med den her og havde lyst til at se, jamen, hvordan var det med pumpe 2, så skulle jeg ind i noget opsætning, og jeg skulle vælge Browse Object. Her der kan jeg bare gå over på den anden pumpe, så sige føj til Add to Graph. Det her bliver selvfølgelig opdateret eller oversat til dansk. Så kan jeg tilføje den til den operatørgraf, jeg allerede har åbnet, og så kommer det bare med på den. Når man så sidder med den, hvordan så det ud? Hvad er det, der sker herhenne? Jamen, jeg tager fat hernede i tidsaksen og trækker bare hen, og så læser vi de data, der mangler. Jeg kan bruge musen til at rulle frem og tilbage. Som udgangspunkt, når slutbrugeren åbner sådan en her, så viser vi en time. Det er det, der giver mest mening. Man vil nok lige se en time bagud. Har jeg lyst til at se en anden periode? Jamen, jeg vil godt se en 4 timers periode i stedet for. Jamen, så vælger man bare det som en 4 timers periode, i stedet for at sætte fedt med starttidspunkt og sluttidspunkt, fordi det er blevet meget mere dynamisk. Alt, hvad vi sådan viser af tidsakser og værdiakser, har vi forsøgt aldrig at lave noget af det der hedder 1207, 1307, 1407, men at lave noget, der passer til den måde, vi opfatter tid på, at jamen, klokken 19.30 halv tid, det har jeg et forhold til. Kvart i 10, det har jeg et forhold til. Efterhånden, som man løber tør for plads, jamen, så bliver det til 10, 11, 12. Næste gang bliver det til 10, 12. Lave noget, som giver mening i forhold til de måder, vi intuitivt opfatter tid på. Undskyld. Så printer du som PDF. Vi har ikke bygget det ind i. De PDF-printer, der er faktisk væsentligt bedre, end det vi selv kunne kode ind i. Det er jo fordi, ja, så gemmer den ligesom vores gamle operatørgrafer som en fil. De fleste har sådan et lille bibliotek, og vi kan selvfølgelig læse de gamle. Dem behøver vi ikke at konvertere. I har tidligere skulle igennem sådan noget med, at man skulle konvertere dem og huske at konvertere dem. Nu læser vi alle de tidligere versioner. Hvis jeg til den her godt lige vil have det digitale signal med, så kan I se, så kommer det her ned for neden. Og hvis jeg tager kammeraten med her, så bliver det bare stakket ovenpå. Er der en måde, man som bruger lige vil zoome ind på? De der funktioner, der sådan meget afgørende ændrer det, man sidder og arbejder med, har vi valgt, at det skal være sådan noget, man vælger til. Det vil sige, det er ikke i den gamle, der kunne man komme til at klikke, og så var der zoomet ind på et eller andet lille felt, og man mistede fuldstændig overblikket. Hvor her det er ligesom noget, man skal. Kan man ændre på noget afgørende, så skal man slå det, altså vælge til, at nu er det, jeg vil. Når man zoomer, så som udgangspunkt, der zoomer vi i tid. Det er ikke sådan noget. Det er meget sjældent, at du vil ind og se, hvad skete der lige på den her. Du vil se i tid. I samme øjeblik, jeg zoomer, så kommer hele kurven lige herop som et lille overblik, hvor jeg stadigvæk kan navigere rundt herop. Og så se, hvad var det, der skete der? Når jeg så sidder med den, jeg kan slå visning af målpunkter til. Nu ved jeg ikke, og I kan godt nå at se det på den her. Så kommer der lige en lille klat, hver gang vi har en logning. Vil jeg vide, hvad den er, så kan jeg slå sådan en fætter hertil, og så sige, det svarer til den, vi havde før, men der stod det sådan, noget af det stod op sammen med signalforklaringerne, og noget af det stod nede i statusbarerne. Det var ret svært at forstå, hvad det var. Her, der tegner vi lige ud for kurven, hvad det er. Var det de der værdier, du mente? Nå, lige 2 sekunder, så skal vi lige hen, hvor der er noget gang i festen her. Jeg zoomer lige ud. Sådan der. Er man havnet i noget, hvor man har fået lidt for mange signaler på, og det er blevet lidt for rodet, jamen så kan jeg højreklikke på stort set alt på kurven, og så få en lille menu over, hvad kan jeg her? Jamen, enten kan jeg fremhæve den blå, så den lige bliver lidt mere tydelig på noget print eller sådan noget. Jeg kan sige, skjul alt andet end lige den her, så forsvinder alle de andre signaler.
Så kan jeg lige sætte og arbejde lidt med den her. Det var det, du mente, ikke også? Det havde den gamle også. Det var faktisk det eneste, du kunne. Hvis vi har forskellige skalaer, så de ender sådan over hinanden, kan man trække dem ned og sammenligne? Ja, det kan du nemlig. Så skal jeg lige finde. Her der klemte vi skalaerne sammen, fordi de her de ligger 0 til 100. Nu skal jeg lige finde et eller andet. Skal vi prøve at tage det her med? Nu gør jeg det, man aldrig må gøre under en demo. Jeg gør det, jeg ikke gjorde derhjemme i går. Ja. Nu er det ikke noget, der er tydeligvis... Men nu kom der en ny en på, der er fra 0 til 950. Det er nok de grænser, den har. Og så kan jeg nemlig... Jeg kan ikke som umiddelbart bare lige trække i akserne, fordi det er det der, vi ikke vil have, at man kan komme til. Så man trykker lige skift ned, og så kan man sidde og manipulere alle akserne, hvis man vil skubbe ind over og så videre. Den kommer aldrig over 100. Nå, ja. Nu skal jeg lige... jeg skulle lige nulstille lige her. Så er der nemlig inde under opsætning der. På de enkelte signaler skal jeg lige der. Jeg har ikke været inde i det her, fordi så vil det blive meget langt. Og, de grænser, der er på aksen, det kan være fast. Den gamle havde faktisk kun fast. Det vil sige, lavede du et objekt, hvor du senere lavede grænserne om, så skulle du huske alle dine kurver rundt. Men det kan være fast grænser, det kan være de grænser, der er defineret på objektet, eller automatisk, og så tager vi altid de data, der nu er tilgængelige. Nu lige nøjagtigt de der, dem jeg har på skærmen lige nu, de er lidt triste, fordi de går fra min til max. Men havde jeg kun lige kigget på det område herhenne, så bliver det, så kommer det til at fylde hele min skala. Ja, på sådan en prædefineret kurve. Ja. Så skal jeg lige have fjernet den der. Og så fjerner jeg også lige den røde her. Sådan. Så. Hvis jeg nu godt kunne tænke mig at se, hvordan så det her egentlig ud i går, så er der den der sammenlignende perioder, og så bliver alting lige dubleret, både de digitale hernede og de analoge, og der kommer en ekstra tidsaks op foroven, som sådan set kører uafhængigt af den nede for neden. I vil kunne se, alle de signaler, der nu er tidsforskudt, det bliver lige farvemæssigt en lille smule nedtonet. Der er også noget menu heroppe, når man klikker på den. Man kan sige, gå lige bagud i tid, 2 dage, 1 uge. Hvordan så det her ud for 2 dage siden? Jamen, der så det her signal sådan ud. Og jeg kan stadigvæk manipulere den aks nede for neden. Vil jeg godt have, de følges ad, så trykker man lige skift ned, så man kan køre lidt frem og tilbage i tid. Det er en funktion, vi håber slutbrugerne vil tage rigtig vel imod. Det er ikke så mange historians, der har den der, og hvis jeg kigger passede sådan noget, så mit første spørgsmål, hver gang jeg så noget, der var unormalt, var det også unormalt i går? Altså, så selvfølgelig er det mere moderne, mere lækkert. Det der med, at data bare bliver læst ind. I kan også se efterhånden, som jeg kører frem her, jeg skal ikke sidde og tænke, vi læser bare data ind. Og det forekommer meget flydende. Nu forekommer det dels også flydende, fordi jeg har et svin af en maskine med. Brugerne vil opleve, at når det skal hen over netværket og hentes fra nogle meget, meget gamle mekaniske harddisk, at så går det lidt mere langsomt. Men det er stadigvæk meget bedre end der, hvor man skulle sidde og vente. Og så skal de vende sig til, at man nu pludselig kan højreklikke på alting. Og så kommer der nogle menuer, man skal have et forhold til. Vi laver en lille video, som henvender sig alene til slutbrugere. Det vil sige, den kommer også på dansk. Som gennemgår alt det her, hvor vi højst sandsynligt tager sådan noget som det her. Og så siger, at hvis du vil det, så er det her, du skal igennem. Fordi det er nok det første spørgsmål, I vil få. Det er, hvad kan jeg så her? Og det der med at give folk en manual, der er ikke nogen, der læser det alligevel. Så der kommer en lille video på et kvarter til 20 minutter, der gennemgår alle de her brugsmæssige ting. Hvad kan man, og hvad er tanken med dem?
Det var IGSS version 12 på 2 timer.